eller din hund også meget, så vil jeg i dag vise jer, hvordan du kan børste din korthårede hund. Til at starte med skal vi bruge en Kong massagebørste, som er sådan en gummibørste med et duppe på. Vi starter simpelthen med at bare børste i lige baner her. Og der kan du allerede se, hvor meget hår den begynder at tage. Det er rigtig godt for hunden det her, fordi den får faktisk også lidt massage, mens du børster. Og det er der rigtig mange hunde, der synes er rigtig dejligt. Man kan faktisk også bruge den her gummibørste i badet, og det vil jeg vise jer, hvordan I skal gøre nu. Nu har vi fået Bertram op i badet, og nu skal vi starte med at komme noget shampoo på ham. Til det har jeg allerede blandet min shampoo-blanding her. Så tager du din Kong massagebørste, og så begynder du simpelthen at lave nogle cirkler. Det gør, at du løsner alle de døde hår, der sidder på huden. Og hundene synes, det er rigtig dejligt, fordi de får samtidig massage. På den her måde så får du løsnet rigtig mange af de døde hår, som sidder på hunden, og det gør, at den fælder ikke så meget. Når din hund så er færdigbørstet, så skyller du sæben af. Tak fordi I så med.